Velkommen til en rigtig jordmor. Jeg har fået det her spørgsmål en del gange her de sidste par meget varme dage, så nu tænker jeg, nu laver jeg lige en video om det, fordi til det sidder du måske også tænker på derude. Det handler om varmen, og i forhold til, når baby er blevet født, hvad skal de så have at drikke, når det er så varmt? Fordi de skal jo have noget ekstra væske. Og til det, ja, de skal have ekstra væske. Og så er det typiske spørgsmål, så jamen, så skal vi så ikke supplere med lidt vand? I tænker ligesom, at I drikker mere vand, fordi det skal I huske. I skal jo op og drikke gerne de her 3-4 liter, når I ammer. Og når det er så varmt, altså, så skal der bare virkelig hældes meget ned. Ha' nogle flasker stående, have nogle halv liters på køl eller inde ved siden af jeres ammestol, så de er tilgængelige, for ellers får I ikke drukket nok, og så skal I holde regnskab med, hvad I får drukket. Nå, det var jer. Men baby, skal de have vand? Er det her gængse spørgsmål. Nej, lad os slå det fast. Nej. Små børn, altså når de bliver fuldammet i starten, de behøver ikke overhovedet at få noget vand. De skal bare have masser af mælk fra jer. Så du skal måske amme lidt mere her i sommervarmen. Og når du så også har det lidt varmt og sveder, og så er det sådan lidt, og baby sveder, prøv at se, altså find dig et godt sted, hvor du måske lufter en lille smule, godt inde i skyggen, så det er rart for jer begge to. Og så skal der altså bare ammes igennem. Så baby får mere væske, og de vil spise, og de vil spise, og de vil spise. Og det er ikke fordi, at de ikke får nok i mælken, eller jeg havde også en konsultation i den her uge, hvor hun siger, men de siger, at min mælk er for tynd. Altså nej, de skal bare måske have lidt mere af den, fordi de er ekstra tørstige, fordi at de er lidt ekstra varme. Hvordan ved vi så, om de er varme nok? Der kan det være en meget god idé, sådan mærke dem om i nakken. Altså hvor varme er de? Bliver fingeren sådan helt våd bagefter, så har de for meget tøj på. Har du halsterklæde på en ekstra trøje i dag, så skal de måske også have lidt ekstra på, når de skal ud og sove. Men hvis du bare har en sommertop, eller synes, det er godt nok varmt, så skal baby altså heller ikke have ret meget andet end måske en body på. Og når de ligger og sover, skal de heller ikke have den store dyne eller store voksipose. Så måske bare lige tynd dynebetræk, eller stofblæ, eller hvad du lige har. Og så skal de selvfølgelig altid sove i skyggen. Så baby må gerne sove udenfor, og nej, baby skal ikke have vand. Det må være de 2 vigtige budskaber i dag. Og så ellers så nyd sommeren, spis en ekstra is, og nyder du på barsel. Det var alt for i dag. Kan I have det dejligt. Hej hej!